passive sætninger og hvordan man laver dem. Hvad er passive sætninger egentlig for noget? For at se, hvad passive sætninger er, kan det være en god idé at sammenligne dem med aktive sætninger. Hvis vi skal lave en aktiv sætning om billedet her, så kunne det være storken bærer barnet. Det er en aktiv sætning, fordi grundleddet gør noget aktivt. Grundleddet her, det er storken, og storken bærer barnet. I en passiv sætning, der er grundleddet passivt, det vil sige, at grundleddet bliver der gjort noget med. Hvis man skal lave en passiv sætning om billedet her, så vil den typisk lyde: barnet bæres af storken. Barnet er grundleddet, og det er barnet, der bliver gjort noget med. Det gør ikke noget selv, det bliver udsat for noget. Det er altså passivt. Grundleddet er passivt, det bliver båret af storken. Man kan også skrive: barnet bliver båret af storken. Det er en passiv sætning, fordi grundleddet, som er barnet, ikke er aktivt, men passivt. Som I ser, så har vi på dansk to måder at gøre det på. Enten ved at skrive et ord som bæres med s på, eller lave en konstruktion med bliver, som i bliver båret. Engelsk er som meget ofte meget enklere. Der har vi kun én måde at gøre det på. Man laver en form af to be, og sætter det sammen med en kort tillægsform. Det er den form, jeg også bruger, når jeg laver før nutid og før datid. Når jeg slår op i ordlisten, så er det tredje ord i rækken. Det vil sige, at det er swim, swam, swum, så er det swum, vi skal bruge. Det vil sige, at en passiv engelsk sætning om billedet her vil lyde the child, som er grundleddet. Så skal vi have en form af to be, som passer til the child. Det er is. Og båret hedder carried, kort tillægsform, by the stork. På dansk vil vi sige, at barnet bliver båret af storken. Men på engelsk bruger man ikke of i passive sætninger, der bruger man by the stork. I en passiv sætning vil der tit være sådan en af en eller anden, fordi der er jo nogen, der gør det, selvom det ikke lige er grundleddet. Det kan for eksempel være, billedet bliver malet af manden. Billedet er grundleddet, men det er manden, der gør det, så vi skal have en af manden. Og på engelsk bliver det så til by the man. Det var passiv i nutid. Hvis vi nu skal sætte den i datid, så vil det hedde the child was carried by the stork, fordi den her form af to be er det, vi bøjer. Carried hedder altid carried. Det skal altid være en kort tillægsform. Det eneste, I skal bøje, det er formen af to be. Hvis det nu hed the children, så ville det hedde were carried by the stork. The children were carried by the stork. På dansk, så bruger vi tit en konstruktion, der hedder: der dræbes mange mennesker i trafikken hvert år. Der kan man ikke på engelsk lave en there-konstruktion, altså oversætte der med there. Der laver man en passiv, der hedder: many people are killed in the traffic each year. En anden ting, en anden undtagelse, I skal kende, eller en spidsfindighed, I skal kende, er den danske konstruktion, der hedder disease, at han er rig, eller en hvilken som helst anden formulering med disease, at der laver man på engelsk en anden formulering, der hedder is said to be rich. Den danske
konstruktion her er en passiv konstruktion, men den laver man altså om på engelsk. Den her med, der dræbes mange mennesker i byen hvert år, eller i trafikken hvert år, eller det siges, at han er rig, er 2 undtagelser fra den regel, I skal kende. Altså at en passiv sætning, det er en sætning, hvor grundleddet ikke er aktivt, men er passivt. Og det ser man på dansk blandt andet ved, eller enten ved en S-konstruktion, eller ved en bliver-konstruktion. På engelsk bruger man ganske enkelt en form af to be, og en kort tillægsform, som jeg lige har vist. Som I nok har bemærket, mens jeg har snakket, så har min computer understreget stort set alle de passive konstruktioner, jeg har lavet, med sådan en blå bølgestreg. Det betyder, at den ikke er helt enig med min grammatik. Det skal I bare se bort fra. Det kommer sig af, at de her passive konstruktioner ikke passer ind i formelt sprog. I kan huske, at vi har snakket om, hvad der passer til uformelt og formelt sprog. Og den mener altså ikke, at passive konstruktioner er formelle nok. Det skal I ikke tage af. I skal simpelthen bare se bort fra, når den laver den slags. Og så bare bruge jeres passive konstruktioner, ligesom jeg har lært jer her.